Welcome to the People's Corner. Today I have a top scorer, man, Thomas Delgado. Dele, to link me in the team all interview. Thank. Dele, they come us camp on Friday, on Midland. But if you come to the player. Jeg tror, det bliver en fed kamp. Vi så i Herning sidst, hvor meget fansene de skrættede igennem uden for banen. Og inden for banen synes jeg også, der blev gået godt til den. Og det forventer jeg det samme her på fredag. Tror du, vi kan forvente nogle mål fra dig på Midtjylland her? Fordi du har scoret masse mål. Kan du forvente, at du scorer på fredag? Ja. Jeg ved du godt, du har selv til. Ja, jamen, jeg tror altid ikke at score. Og jeg tror også... Jeg tror, det ligger godt til mig på fredag. Jeg så Svirtenko, han fik en karantæne her i går, og det er jo ikke dårlige nyheder for en gut som mig. Så selvfølgelig bliver det svært, men ja, jeg tror på mig selv. Har du en besked til fansen om kampen, og hvornår det skal møde op? Jamen, jeg synes bare, at møde op i god tid. Ja, det bliver en fed kamp for alle på stadion, er jeg sikker på. Og ja, giver sin samme opbakning som sidst, så skal vi nok levere på banen. Så tror jeg, at det hele sted, altså hele tidskort, som møder op, som 10.000, eller over 10.000, skal vi høre uværende lange sangen på Friday. Ja, det håber jeg, og også den der drømmesang, tag drømmene med til mig. Det er godt at høre. Tak for interviewet, Dalle.